Galleri casi fer. Stum, smorm, farium. Ma va presto, e ti è così ne fra Italia. Stella front big back Kajafel. Det er publikum! Det første nummer. Beklager, frøken Lise Kranz. Du sætter for mit program. Ud. Ja, og så rykker du tilbage. Værsågod. Sådan. Jeg har nu den ære at præsentere. Ikke dig. Ut, nu. Nu. Nu, Stella! Nu går du ut. Og så ser du til nogle søde artister. De skal jo gøre klar. Nu. Lad mig præsentere nogle fantastiske akrobater. De kommer hele vejen fra langt bort i stand. De kommer her, det er Liz, Amalie og Stella. Og pas nu på de hønder.
Så
Ja, jeg vil gå
stående med i dag. Jo, det har jeg. Den fineste af slagsen. Ja, det lyder godt. Nej. Nå, du vil gerne se dem, eller hvad? Ja, jeg vil meget gerne se nogle af dine venner. Kan du ikke lige gå ud og sige til dem? Ja, ja. Okay, er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg sætter mig herover, så jeg sætter dig. Så er jeg klar. Er du klar? Ja, jeg er klar. Ja, ikke. Jeg har ventet hele mit liv. Yeah.
Svanerne, Svaneprinsessen og Violetta. Dalgo?
Du har trænet i mange år. Værsgo, nu er det din tur. Forsæk det. Forsæk det, men jeg ved godt, du kan. Så stille. Ja, så stille. Hold on.
kravle ind imellem nogle ribben. Skal du have en hånd, Nicolas? Jamen, du skal gøre det stille og roligt. Der er noget, der sidder fast. Det går du bare ikke. Stella? Åh, det gør den der samme fingre. Jeg prøver lige at tage mig. Jeg prøver lige at tage mig.